Det er sådan en fælles drøm på en eller anden led. Og så tror jeg, at vi bliver grebet af det der med, at det skal lykkes. Men vi er også konkurrenter. World Champion 1978, Ole Olsen. Det sagde bare pop. Erik Gunnarsen fra Danmark, verdensmester i Speedway. Wow, hvor er det fedt. Hvad er dit næste mål nu? VM. Og Hans Nielsen er aldeles suveræn. I think we're sitting on top of the world now, and I think we can stay there. Det der, det er jo fandme engang pis, mand. Hvad er det, der er sket mellem jer to? Ja, det er ikke bare sådan en enkelt ting. Man kan kalde det, hvad det vil. Det var et forsøg på at få ham afsat som holdleder. Hvorfor kan du ikke lide Hans Nielsen? Det kan jeg da godt. Det er slet ikke noget med det. I har sagt, I hader hinanden. Vi var så begge fokuseret på at nå det ultimative mål, og det var at blive individuel verdensmester. Er en forsoning helt umulig? Ja, det er det faktisk. Ja. Hvad er det så lige, man gør? Jamen, jeg troede ligesom, at det var en drøm, jeg var i. Jeg skulle bare lige lidt Gunnarsen for Esbjerg, så den lige pludselig var blevet en verdensmester. Der var jo ikke den kommune med respekt for sig selv, der ikke havde en speedwaybane. Det var svært for ham at sige farvel. Det har han aldrig været særlig god til i nogen henseende egentlig. Jo mere fokus du har på selve målet, jo nemmere kommer du derhen. Man vinder ikke anden plads, man taber førstepladsen. Det skulle næsten bedre blive nummer 10. Gå ud og samle dine tanker og virkelig stille dig selv et spørgsmål. Vil du være verdensmester?